Velkommen til Samfundstanker. Dagens gæst er Sigge Winther Nielsen. Sigge har haft meget, meget stor gennemslagskraft med sin seneste bog, der hedder Entreprenørstaten, og det er den, vi tager udgangspunkt i. En utrolig spændende bog, hvor der er masser at diskutere. Her indledningsvis vil jeg gerne lige takke, inden jeg præsenterer Sigge, takke lytterne, som har været inde på min opfordring på Apple Podcast at give stjerner og anmelde. Vi har fået en tredobling af antallet. Det er super godt, fordi 60% af de lyttere, jeg har på podcasten, de kommer faktisk fra Apple Podcast. Så det hjælper andre med at finde podcasten. Så tusind tak, fordi I har gjort det, og de af jer, der ikke har gjort det endnu. Hvis I godt kan lide det, I hører, så hjælp mig med at gå ind og lave en anmeldelse og give podcasten stjerner. Med det sagt, Sigge Winther Nielsen, velkommen til Samfundstanker, og stort tillykke med bogen igen, Entreprenørstaten. Meget interessant bog. Personligt så har jeg det sådan, at jeg synes, diagnosen er utrolig spændende, vigtig og perspektivrig. Med hensyn til din kur, der er der nogle ting, jeg gerne vil diskutere med dig. Og jeg har nogle supplerende idéer og forslag, jeg godt kunne tænke mig at vende med dig. Ikke at du behøver at commit dig til dem, men jeg tror, at måske det er på den måde, at vi kan få en interessant og lidt anderledes podcast, fordi din bog har jo efterhånden været diskuteret og anmeldt i en lang række medier. Og det her, det forsøger jeg altså at gøre til et nichemedie, der leverer noget lidt andet. Kunne du ikke starte med at fortælle mig, hvad din diagnose er af det politiske system og den måde, det fungerer på, og så gå over i, hvad din titel Entreprenørstaten egentlig betyder, og hvordan det er, du ser, at din nye måde at gøre tingene på, som du beskriver Entreprenørstaten, kan løse de problemer, som du ser. Altså først, hvad er diagnosen, og hvad er kuren? Jo, og mange tak for invitationen til at være med her. Altså, hvis jeg skulle sige det sådan lidt programmatisk, så vil jeg sige, at min analyse er, at vi forsøger at løse det 21. århundredes problemer med det 20. århundredes idéer og det 19. århundredes institut. Og det hænder, at det går godt, men der er også de tider, hvor det ikke altid lykkes. Og når jeg prøver at skulle pille det løg lidt mere ned, så kan man sige, hvad er det der på færre? Altså, jeg synes, at vi står i en situation, hvor vi står lidt over for et paradoks. At på den ene side, de problemer, vi skal løse i øjeblikket, det er nogle af de allersværeste, fordi vi har løst nogle af de allernemmeste. Og på den anden side, den måde, vi prøver at gå til dem på, ja, det gør vi på en måde i politik, som bliver hurtigere og skørere og vildere og mere abrupt, om man vil. Så vi står i et paradoks. Problemet bliver sværere, og den måde, vi går til det på, bliver hurtigere og mere lemfældig og savner måske sådan mere faglige forankringer. Bare sådan noget gammeldags idé som vedholdenhed og tid til at udholde og udfordre. Okay, så prøv at give mig nogle eksempler på at problemerne er blevet sværere. Ja, altså man kan sige, det er der mange måder at gøre på, og i bogen har jeg sådan en god gammeldags typologi tilbage fra forskningsverdenen, hvor jeg kategoriserer, hvor vildt er et vildt problem. Men hvis vi giver et meget lavpraktisk eksempel, så kan man sige, at hvis vi kigger på folkeskoleområdet, så et tamt problem, det er at bygge mursten oven på hinanden og bygge en masse folkeskoler, som vi ikke havde for flere hundrede år siden, som vi ligesom fik med velfærdsstatens mellemkomst. Vi uddannede også nogle lærere. Nogle var gode, nogle var måske mindre gode. Faktisk både min mor og far er folkeskolelærer. Og det lykkedes jo på sin vis at få lavet en folkeskole i Danmark, som får undervist nogle børn, men det er jo ikke alt, der går godt der så langt fra. Og det, jeg så mener, er, at de sidste 20% i folkeskolen, og få løftet dem, det har vi prøvet at gøre siden 1996, hvor der kom en meget navnkundig rapport, som sagde, at nu skal I dele med, komme i gang med at løfte de 20% i folkeskolen. Det er vi ikke lykkes med, og det er et vildt problem. Fordi et tamt problem at kunne sætte mursten oven på hinanden og uddanne nogle lærere, smide børn ind i folkeskolen, det er forholdsvis nemt at håndtere. Det er rimelig single-minded. Men hvis du skal få løftet de sidste 20% i folkeskolen, så er det meget mere bredspektret. Du skal tænke på alle mulige forhold, socialt og økonomisk, politisk, kulturelt, og hvad har vi. Og det er vi ikke evnet, og det er det, jeg er bekymret for, at nogle af de der vilde problemer, dem kan vi ikke løse med den tilgang, vi har i dag til politik. Og hvad, prøv at sige lidt mere om den tilgang. Du siger, at det går hurtigere, og du har nogle
meget interessante citater i bogen. Jeg har valgt ikke at læse dem op, fordi de har været citeret så mange andre steder, men man kan finde dem i bogen. Jeg kan varmt anbefale, men man køber den og læser den. Men du har nogle citater fra embedsmænd og politikere, som altså godt kan få det til at løbe lidt koldt ned ad ryggen på en, ikke? Om at man beslutter sig for at gøre et eller andet, fordi noget skal gøres, og man ved sådan set godt, at det måske ikke vil virke, og så skynder man sig videre, men så har man fået nogle billige point og sådan noget. Det er hård kost at læse. Ja, jeg synes i hvert fald, jeg var selv lidt overrasket over, at de i hvert fald havde lyst til at sige et citat. Det var så, hvad det var, men noget andet var det egentlig også, jeg synes, jeg gik planken ud og mere til. En af dem, jeg interviewede, Martin Præstegård, til departementschef Flæskensteder, der er viceadministrerende direktør i ATP. Jeg synes egentlig, han siger det meget fint. Han siger, at vi vedtager for meget på for kort tid, så propper vi det ned i systemerne, og så håber vi, det går. Mm. Og så siger han, det er sin egen lille boble, og hvis det var en virksomhed, så ville det aldrig gå det her, fordi her, der kan man jo i staten bare tvangs udskrive indkomster gennem skatten. Ikke? Så han er sådan ret kritisk over det her billede, han også selv har været en del af. Men jeg tror, Hvis man prøver at sige det sådan lidt mere overordnet, hvad min analyse er, så tror jeg, man kan beskrive det på den måde, at jeg beskriver demokratiet som et hus, hvor en fordør, hvor medierne typisk har været, hvor meninger brydes og passioner mødes og alt muligt galskab, som skal være et demokrati. Mm. Så er der huset, hvor man forhandler, politikere og embedsmænd med juridiske indhegninger, lovpakker udformes. Og så har du bagdøren i demokratiet. Det der, så fordøren, det er der hvor man ankommer og finder ud af, at her er der et eller andet problem, vi skal løse, eller et ønske, vi gerne vil have opfyldt. Ja. Det. Og så går man, og så det problem tager man så med ind i huset. Og ind i huset, der foregår så politiske forhandlinger og embedsmænd, der skriver notater og ting og sager. Og hvad er det så, der sker ved bagdøren, siger du? Og ved bagdøren, det er jo så der, hvor politikken, som er blevet vedtaget ind i huset, den omsættes til virkelighed, eller gerne skulle gøre det, om det så er hos sygeplejersker, eller folkeskolelærer, eller virksomheder, eller hvem det nu er, man vil målrette det på. Og så skulle de jo gerne have et feedback-loop tilbage igen til fordøren, afhængig af, om skidtet virker eller ej, så folk kan stemme dem ind, man har lyst til. Og der er det så, jeg siger, at i et stille og roligt tempo, nogle gange meget hurtigt tempo, så har embedsmændene, som traditionelt hører til ved bagdøren, bevæget sig længere og længere over mod fordøren. Politikerne, der var inde i huset traditionelt, har bevæget sig helt over fordøren. Og journalisterne, som var ved fordøren, de måske kom helt ud i forhaven. Mm. Og det gør så, at og man skal tilbringe så lang tid ved fordøren hele tiden, fordi der hele tiden kommer nye dagsordner, og oppositionen skal ikke løbe med det og så videre. At man har slet ikke tid til at følge ting til dørs ved bagdøren. Ja. Det er jo det, der er et konkurrencedemokrati, ikke? Eller det er jo, at man åbner den der dør på så vid gab, så bagdøren smækker, ikke? Og man ikke lægger fokus på det derovre, fordi man vil konkurrere med de andre om, vi kan gøre så meget, vi kan gøre endnu mere. Og det er et problem, vi kender fra politik. Det er jo ikke noget nyt. Altså, jeg skulle til at sige, at det har været tilbage for de gamle grækere. Min point er bare, at det er blevet mere perverteret. Alting går tilbage til de gamle grækere. Ja, det er der jo tvivl om. I hvert fald til dengang, hvor vi gik i korte bukser. Ikke? Men i hvert fald, så kan man sige, at det er blevet mere perverteret, det der foregår. Det er blevet hurtigere, det er blevet vildere. Og lad det være fint nok, hvis det var sådan, at der stadig var nogle voksne mennesker rundt omkring, der ligesom holdt lidt på formerne. Men jeg er lidt bekymret for, at det er der ikke så mange mere, der gør, fordi man egentlig den der boble, blotsomsboblen, er blevet lidt mere afkoblet fra virkeligheden, man har været tidligere. Og det, der så er det store problem, er jo, at alle dem, der står ude ved bagdøren, det er jo over 700.000 offentlige ansatte, der oplever et kæmpe meningstab, fordi de skal oversætte alt det der pseudopolitik, der kommer. Og det er sikkert noget, vi kan vende tilbage til, fordi så kunne man jo sige, skal vi så ikke bare lade være med at lave politik? Og det er jo også en af mulighederne, bevares. Ja, men det er jo ikke kun de offentlige ansatte, det er også alle borgerne. Altså, ja, vi har talt om folk. Du skriver også om folkeskolereformen. Du gennemgår 18 forskellige reformer i din bog, og er ret kritisk over for størsteparten af dem, tror jeg nok, man kan sige. Ikke? Med hvad hensyn til, hvad de egentlig har opnået. Og du har jo nogle hjerteskærende eksempler på reformer. Der er familieretshuset, hedder det. Som har medført, du skriver om en konkret person, der ikke får lov til at se sin egen søn eller datter, jeg kan huske om den dreng eller pige, det er også lige meget, som moren bare tager til Jylland med, og så kan familieretshuset ikke finde tid til at behandle sagen i et år. Og det er et eksempel på en konkret reform, så det er ikke kun de, der rammer borgerne, så det er ikke kun de 700.000 offentlige ansatte, det er også alle sammen, der bliver ramt, når man har så stor en offentlig sektor, der fylder så meget. Det skriver du også i bogen, hvilket jeg synes er en vigtig pointe, ikke? At når den offentlige sektor er så stor og fylder så meget, så er det ekstremt vigtigt, at man har et løbende fokus på, hvordan pengene bliver brugt. Ja, lige præcis, at man bare må supplere det, at man kan sige,
Det synes jeg er et af kernerne i mit argument, er at sige, at i USA kan du godt have et vildt og voldsomt demokrati ved fordøren, og du kan diskutere borger og religion og hvad har vi, og det er fint, og sådan skal demokratiet også være. Men i og med, at de ikke har så stor en stat, så hvis de vedtager en masse fordørspolitik, som ikke kan lade sig gøre i virkeligheden, så har det ikke så store konsekvenser. Men når du er i Danmark, hvis man er lidt fræk, så kan man sige, at i Danmark har vi ikke politik, vi har nærmest kun forvaltningspolitik. Ja. Så det politik, du laver, har nogle ret store implikationer på outputtiden, altså over bagdøren, for borgere, ansatte og virksomheder. Og der har vi altså en forbandet pligt for at sørge for, at bare noget af det, eller det meste af det, om man vil, det rammer skiven lidt mere, end det gør i dag, synes jeg. Mm. Godt. Og hvordan ser du så for dig, at vi kan få det til at ramme skiven? Vi kunne snakke meget længere om din diagnose. Den er lang, og den er veldokumenteret. Du har nogle spændende interviews. Det er jo en bog, det skriver du også selv, der sammenblander forskelligt. Du kalder den et bastard. det er jo sådan, ja, det kan jo godt være positivt ord i nogen sammenhæng. Men det er en skriveform, hvor du nogle gange skriver journalistisk, og nogle gange skriver du mere analytisk. Og så har du policyanbefalinger. Så du skriver på sådan forskellige måder. Og noget af det journalistiske, det er de interviews, du laver med tidligere departementschefer. Det er jo typisk tidligere folk, der er villige til at udtale sig, og den, der ikke er tidligere, det er en anonym. Det er jo meget typisk. Ja. Og så har du nogle politikere, der udtaler sig. Så du har en masse citater. Det fylder temmelig meget, men jeg tror, at vi godt til nogenlunde kan lade den være her. Jeg tror godt, lytterne og seerne, hej seere, kan have en fornemmelse af... Hvad din grundargumentation er, og så kan vi måske bruge hovedparten af tiden, vi har sammen til at diskutere din kur, fordi det er jo i sidste ende det interessante. Hvad skal vi så gøre ved det? Altså, det går for stærkt i huset, tingene bliver smidt ud af bagdøren, og så glemmer man det, og så tilbage til fordøren, og så opstår der nogle nye problemer, og så starter man forfra. Man lærer aldrig af de fejl, der bliver begået, og man får ikke evalueret ordentligt på reformerne osv., og ændre og lave om løbende, inden man overhovedet har fundet ud af, om tingene virker. Alt det der, som du beskriver i bogen. Hvad gør man ved det? Ja, det er jo det store spørgsmål. Og man kan sige, faktisk da jeg skrev bogen, så tænkte jeg, kan jeg ikke bare nøjes med at lave den her diagnose, og så ellers smutte ud af bagdøren selv, ikke? Altså, fordi det bliver jo meget mere svært. Det er nemmere at rive ned end at bygge op. Når alt det er sagt, så det som... jeg ser som kerneproblemet. Jeg mener, at vi skal lige en hurtig historisk detur. Jeg skal nok komme hen til the beef. Men jeg tror, det er lidt vigtigt at sige, at den her entreprenørstat, som jeg foreslår, som er kuren, det betyder ikke, at alt skal rives op med rode, som vi har i dag. For der er selvfølgelig mange ting, der fungerer i Danmark, og tak for det. Men det er vi helt enige om. At der skal lægges et nyt lag ovenpå nogle eksisterende lag. Og jeg beskriver statens udvikling som en udvikling fra, at man fik en bureaukratisk stat med folk, der var ansat på kvalifikationer og ikke vendetjenester. Ovenpå det lagde man en retsstat, altså da man i 1736 fik jura på Københavns Universitet og stille og roligt fik skudt det ind i staten. Ovenpå det en demokratisk stat, da vi stille og roligt fik folkestyret ind og fik det der galskab fra fordøren til at matche. Så ellers havde enevælden jo virkelig fittet derudaf på bagdøren og virkelig lavet noget flot reformarbejde, om man vil. Og så velfærdsstaten, som ligesom gør det også mod den sociale armod på kontinentet, så fik vi bygget en masse på i staten der, på den bare mark, selv på uden for Roskilde, så fik vi universitet der, folkeskoler, og hvad har vi, kender historien. Og så kom konkurrencestaten i oven på det, som skulle hjælpe os i den her globale konkurrence. Det jeg argumenterer for nu er altså at sige, at konkurrencestaten, det seneste lag, har gjort mange ting rigtig fint, men den har ikke evnet nødvendigvis at løse nogle af de her vilde problemer, jeg har skitseret. Fordi et vildt problem kan man ikke nødvendigvis bare løse ved at skrue op og ned for det incitament, eller skrue op og ned for en pensionsalder. Det er noget af det mest effektive policy-værktøj, vi har. Men vi er også kommet derhen, hvor nogle af de der problemer, der står tilbage, ikke kan løses så. Og det, jeg forestår, er så at lægge et entreprenørstatslag på. Altså, du bruger ordet entreprenør. Altså i gamle dage, der betød entreprenør, det betød jo en, der arbejdede i byggebranchen, ikke? Ja. Og et byggefirma. Det er ikke det, du mener. Du mener en iværksætter. Så du kunne også have kaldt den iværksætterstaten. Hvorfor bruger du egentlig entreprenør i stedet for iværksætter? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg bruger det egentlig, fordi jeg synes, at ordet entreprenør i dit bredeste forstand, både, altså jeg er med på i dag, vil man sige, iværksætter og startup, men du kan jo også godt kalde dig selv for en entreprenør. Det er den ene side. Det andet er, at jeg bruger utrolig meget husbillede. Altså, jeg bruger den der idé om at være arkitekt og blikkenslager og demokratisk hus. Så jeg synes egentlig, det passer godt ind der. Det kan jeg godt se. Jamen, ja, det er heller en kritik, det er bare en nysgerrighed. Ja, helt klart.
Og så er jeg også inspireret af Mariana Mazzucato, som har skrevet en bog, der hedder The Entrepreneurial State. Hun er økonom og går meget økonomvejen og innovationsvejen. Jeg går mere den politologiske vej og hæfter mig egentlig mere ved det. Professor Tim Knudsen, der også i Danmark har skrevet om entreprenørstaten. Men det er jo sådan lidt mere akademisk ekskurs. Men hvis vi skulle prøve at beskrive den her entreprenørstat, så kunne man sige, at entreprenørstaten vil prøve at sammenbinde fordøren og bagdøren. Og det er et ret ambitiøst forhævende. Ja. Man kan sige, at det konkurrencestaten har været god til, men også hvor den er kommet til kort og delt fordøren og bagdøren op, altså allermest konkret eksemplificeret ved centralbanker, at der er simpelthen bare, det handler om at have hænderne over dynen, fordør og bagdør, ikke? Det er nogle eksperter, der klarer på bagdøren, og så må man mene noget andet i fordøren. Men mere konkret, kan man sige... Ja, altså centralbanker er ikke styret af politikere, de er styret af en nationalbanks direktør og nogle økonomer, som skal styre efter et inflationsmål, for eksempel. Ikke? Og argumentet for det, for at det ikke er politikerne, der skal styre det, det er, at det kan de ikke finde ud af. De ender med at pumpe inflationen op lige op til et valg, fordi så kommer der gang i økonomien, så bliver det valgt, og så kommer hovedpinen efter valget, og det går ikke så meget, efter man er blevet genvalgt, ikke? Fordi det gik godt lige inden. Det er sådan... For dem, der ikke lige har fået med i den diskussion, det du henviser til der. Så det kalder du adskillelse af fordør og bagdør. Og du kan sige det i mindre grad, men altså i nogenlunde samme tænkning, kan du sige, at incitamenterne, som du lægger ud, altså hvis du hæver pensionsalderen, så kommer der større arbejdsudbud. Det sker helt mekanisk, det er helt lovbundet. Du drejer bare på en skrue. Det er jo noget af det bedste policy, du kan lave, fordi det fungerer. Altså, du skal gå senere på pension, medmindre du har råd til at lade være. Men altså, det er ikke et vildt problem, det er et tamt problem. Ja, lige præcis. I hvert fald med hensyn til, at man ved, om det virker. Det kan jo godt være et vildt problem med hensyn til, hvordan pokker man får samfundet til at acceptere det. Altså, jeg tror nok, at man i Italien ville betragte det som et vildt problem, og jeg tror egentlig også måske, at Anders Fogh Rasmussen ville have betragtet det som et vildt problem op til 2006, ikke? Og det var nedsat en kommission, og der blev lavet alt muligt fiksfakserier med, at de sparede penge skulle gå til de forskellige interessenter, man skulle have med på ideen, ikke? Ja, lige præcis. Men hvad der er vildt og hvad der er tabt, det afhænger lidt af øjnene, der ser. Ja, det er rigtigt, men man kan sige, jeg tror, det handler om, hvad der foregår inde i demokratiets hus, det du taler om, hvor god en politisk snedgær er man til at få enderne til at mødes, og hvor man kan sige, når jeg taler om et problem med et vildt eller tamt, så tager jeg meget udgangspunkt i problemet, og ikke den politiske kontekst nødvendigvis rundt om det primært. Men du har ret. Altså, det er jo en stor definitionssag. Det er også derfor, jeg har været nødsaget til at lave sådan en helt forfærdelig typologi, som man kan se bagerst i bogen. Ikke? Du har et appendix, ja. Jeg har nemlig nogle appendix, jeg vil bare lige vise det til dine gode seere og lytter, ikke? Så man kan se her, så jeg har fået en masse besvindelse af det. Så helt klart, så enkelt er det ikke. Men nu har jeg prøvet at tale rundt om den varme grød. Hvis jeg skulle sætte nogle flere ord på, hvordan hulen skal vi løse det her. Nu er jeg prøvet at bygge op rundt om, ikke? Hvad gør vi så? Jo, jeg tror, at staten skal gå fra at være den her hierarkiske enhed, der bare skubber politik ud, gennem incitamenter eller gennem store folkeskolereformer, som ingen har været inddraget i, groft sagt, og i højere grad skal være en facilitator af problemløsning. Et konkret eksempel kunne være, i Danmark har vi en overrepræsentation af indbrud i private hjem. Vi har svært ved at forklare, hvad det egentlig var, og vi har svært ved at gøre noget ved det. Helt traditionelt vil man så måske sætte straffen op, for eksempel. Og det har man ikke lykkes med på det her område, at få flyttet noget. Det vil være sådan en klassisk skrue. Man har prøvet forskellige greb, uden man har flyttet den der store indbrudsradio på vejen. I sidste ende her for nogle år siden satte man så nogle forskere, nogle SSP-medarbejdere, Rockwool-fonden og civilsamfundsorganisationer sammen med nogle embedsmænd og sagde, nu skal vi sammen løse det her problem, og vi skal stå i problemet. Vi skal ikke med det samme finde en løsning over i fordøren, og så igennem en kontrakt eller incitament med det samme bare implementeres. Det er en stor mærkelig form, ikke? Og de brugte så nogle år på at arbejde der, stå i problemet, iterationer og design thinking, og hvad har vi alt muligt, som man gør i en startup eller som en entreprenør. Og så har man faktisk set, at indbudsretten i private hjem er faldet. Jeg skal sige, der er ikke lavet et eller andet stort evidensstudie af med lodtrækningsforsøg, så der kan være mange ting, der er opstået, men det kunne være et konkret eksempel på, hvordan man... Hvad gjorde man så? Problemstilling. Jamen, jeg har simpelthen ikke været dybt nok ned i det her, men jeg ved, at man har lavet meget sådan testet, altså iterativt, været ude og prøver man noget af på nogle gadehjørner, og prøver noget af på noget andet, og hvor du tit gør det fra statens side, hvor du siger, så ruller du det ud på
1000 folkeskoler, i stedet for, ja, lad os kigge på 1000 eller undskyld på 10 folkeskoler og se, hvad virker der i det klasselokale, hvad virker der? Er der noget, der virker bedre det ene eller det andet sted? Mm. Det kan være, der noget, der virker bedre på kriminalitet i Kolding, end det gør i Svendborg. Men det, altså, her er sådan meget mere, det der i bogen kalder en blikkenslager tilgang, at vi skal gå lidt fra at være de her store ingeniører til at være blikkenslager i staten. Det er taget fra Esther Duflo, som fik Nobelprisen i økonomi her for i år, som er meget har fokus på det der med, at staten ikke bare skal lave de der store dreje på håndtagene, men skal længere ned og være blikkenslager. Det er et eksempel på det. Skal jeg sige mere? Nej, det behøver du ikke. Det, jeg er bare overrasket over, at du er færdig lige der, så derfor sagde jeg ikke noget. Det er jo interessant, det sidste, du siger her, for det, altså, jeg synes, din bog lyder meget som om, det er en oppefra og ned tilgang, du har, men det du siger her, det lyder mere nedefra op, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, i bogen, der skriver du, at der skal være månelandingsprojekter, hvor man formulerer en fælles vision, som alle kan se sig selv i, og så finder man en løsning fra politikernes side, hvor man bruger mere tid ved, altså inde i rummet, og mindre ved fordøren, og man følger det op ved bagdøren osv., men det, tanken er stadigvæk, at man ender med at vedtage en national folkeskolereform. Sådan forstår jeg din bog, men det kan godt være, at jeg har misforstået den, og det kan også være, at vi bare nuancerer snakken om nu her. Jeg tror, jeg bare vil nuancere den, fordi jeg i bogen lavdeler jo entreprenørstaten. Jeg er med på, at hvis man kigger på klima for eksempel, så foreslår jeg den her del, den helt store månelanding, ikke? Ja. Så du er inde på den helt store, ja, lad os på klimaområdet, ikke? Hvor jeg går tilbage til DARPA og Eisenhower, ja, og hvad, ja, har vi, ikke? Men lad os lige parkere klima et øjeblik, fordi det vil jeg egentlig også gerne diskutere, ja, lidt med dig, og lad os holde fast i folkeskolen, som du jo beskæftiger dig med, ja, i bogen, og som jeg også har beskæftiget mig med. Yes. Sådan som jeg i høj grad ser det, så, for nu at vende tilbage til din beskrivelse af et tamt problem på folkeskolen, det er, hvor, at vi skal have nogle skolebygninger, det er nogle mursten og så videre, det ved vi, den kan vi godt løse. Og så bygger vi dem, og så skal vi ansætte nogle skolelærer, og det er også fint. Og så siger du, så er der også vilde problemer, det kan være, hvordan får vi de sidste 20% med. Jeg synes, der er en anden måde, man også kan se det her på. Jeg er egentlig, at det er en interessant måde at se det på, men jeg synes, der er en anden måde, man også kan se det her på, som er, at da vi startede velfærdsstaten, så var det forholdsvis nemt, at fordi der skulle bare mobiliseres. Der skulle, vi skulle have uddannet nogle flere børn, og alle skulle lære at læse og skrive osv. Og det handlede så om, at ansætte nogle lærere og hæve nogle skatter, og skatterne var lave, så det var ikke noget stort problem at hæve dem. Efterhånden som skatterne bliver højere og højere, det skriver du også selv i bogen, så bliver det altså vanskeligere og vanskeligere at hæve dem mere, fordi der er forvridningseffekter af skatter osv. Så på et eller andet tidspunkt... Ja, for eksempel. Og så man når fra et mobiliseringsproblem, hvor du skal mobilisere ressourcerne, du skal have... Et andet problem er at skaffe arbejdskraften. Det var heller ikke et problem, når man gik fra at have få offentlige ansat til at have lidt færre. Men så efterhånden, som der kommer flere og flere, så bliver det jo sådan, dem, der er ansat i den offentlige sektor, de kan jo ikke være ansat i den private. Og især når demografien begynder at bevæge sig den anden vej, så bliver det sådan, at hver person, der bliver ansat i det offentlige, det er så en mindre i det private, ikke? Og så opstår der sådan nogle problemer. Så pludselig så er det ikke et mobiliseringsproblem længere, så er det ikke en udfordring, der hedder, vi skal bare have ansat nogle flere lærere, vi skal bare bruge nogle flere penge, og så uddanner vi børnene bedre. Der sker også det, at efterhånden begynder flere penge ikke at virke, når man i forvejen bruger mange penge. Vismænd er lige kommet ud med en rapport om, hjælper det egentlig at have højere normering i vuggestuer og børnehaver? Gør det, at børnene senere i livet klarer sig bedre i skolen? Nej, det gør det faktisk ikke. Så kan der være andre formål med det, men der ser ikke ud til at være et dynamisk effekt af at bruge flere penge i vuggestuer og børnehaver. Hvad gør man så? Så bliver det til et vildt problem, fordi vi vil stadigvæk gerne have bedre vuggestuer og børnehaver, men vi kan ikke gøre dem bedre længere, vi bare ansætte nogle flere. Og det er lidt det samme på skolen, ikke? Som du siger, vi kan bygge nogle mursten, men bliver skolen egentlig bedre af, at vi gør dem større? Bliver skolen bedre af, at vi ansætter flere lærere? Det er ikke særlig klart, at det gør det. Og det er på den måde, jeg ser, at problemet bliver vildt. Det er jo ikke sådan, at de sidste 20% er et nyt problem. Det har altid været sådan, men,
men vi kan bare ikke komme så meget videre ved at bruge flere penge. Og så er det, der skal innovation ind. Og der, du må undskylde, jeg taler lidt længe, det her er jo samtaler, det er ikke interview, det må du vælge. Det giver rigtig god mening, og det er forskellige veje, vi kommer hen til det. Ja, lige præcis. Og det der, hvor jeg så er en lille smule sådan spekulerer på, hvad er det egentlig, Sigge siger her i den her bog, det er, at du taler om entreprenørstaten eller iværksætterstaten, men der, hvor vi kender iværksætteri, det er jo på markedet. Det er jo, hvor man kan starte noget op. Og så starter det op nedefra, og alle synes, det er skørt. Altså det er der, hvor de vilde problemer bliver løst på markedet, hvor der kommer radikal innovation. Altså hvor Apple finder på en iPhone, som nok jeg slet ikke kunne se ideen i begyndelsen, og bare grinede af, eller Airbnb finder på et eller andet latterligt med, at man skal, via en app skal man booke sig, vildt fremmede mennesker skal booke sig ind i folks hjem. Var det Federal Express, eller hvem det var, der opfandt luftpost, ikke? Og alle synes, det var skørt. Vi har jo allerede postvæsen. Altså alle de her idéer, som ingen rigtig tror på i begyndelsen, og så viser det sig ved, at de bliver afprøvet på et marked. Der er nogen i starten, der synes, det er en god idé, og så breder det sig, og flere og flere opdager, hvor det her er en god idé. Det er jo svært at opnå innovation på den måde i et politisk styresystem, hvor du per definition skal have et flertal til at synes, det er en god idé til en start. Hvad siger du til det? Men jeg tror, jeg vil udfordre din tænkning omkring det, fordi jeg synes, når du kigger historisk, nu bringer du selv iPhone'en op, for eksempel. Ikke? Man kan sige, Apple er jo notorisk kendt for ikke at bruge specielt meget på research and development, fordi de, ja, nogen vil argumentere for, at de snarere snatcher noget for andre. De har været utrolig gode til at sammensætte andres teknologier. Mm. Altså, imitate, don't innovate, ikke? Altså, og så sætte det sammen på nye måder. Og jeg vil egentlig sige, at nogle af de vilde problemer, vi står overfor, og i hvert fald de rigtig vilde, dem tror jeg ikke markedet nødvendigvis selv løser. Det er ikke ud fra devisen om, at så skal alt statsligt gøres. Det er mere ud fra devisen om, at det er simpelthen for dyrt, der er for meget grundforskning, der skal til for, en virksomhed gider samle det op. Altså hvis du kigger på månelandingsprogrammet, som jeg har noget krudt på i bogen, så var det jo sådan dengang i USA, at det er jo helt vildt at tænke på, altså i USA, at man jo bare sagde til en masse startup og virksomheder, jamen, vi betaler jer time for time, det I bruger jeres krudt på, og I kan lave noget helt vanvittigt. Mm. Men bare vi kommer til Rom eller til månen af forskellige veje, så skal det nok gå. Og det må man jo sige, var en kæmpe eksplosion af investering fra staten af over i virksomhederne, uden at man egentlig ikke havde helt styr på nødvendigvis, hvad der foregik. Pointen er jo mere, hvornår du står i tog. Jeg tror, det er rigtigt at gøre det her. Hvis du skal løse de vilde problemer, eller de rigtig vilde problemer, og staten så går ind og finansierer så big time i virksomhederne, der har mod på at lave den her innovation. Spørgsmålet er bare så, hvornår staten går ud, og der er argumentet i USA, hvad er staten gik sent ud i forhold til rumforskningen. Altså man blev ved med at smide penge i alle mulige ligegyldige private foretagere, som troede, de kunne finde på en eller anden ny løsning. Og det er egentlig bare det, der min pointe er, at ja, du har ret i, at al gejsten og energien skal komme fra de private virksomheder, nok også fra noget civilsamfund og fonde, som vi også ser som nogle aktører i øjeblikket, der virkelig byder sig til, okay. Og er enormt visionær, og meget mere visionær end politikerne har været. Det sådan, på den måde har vi byttet verdenerne op. Det er dem, der står ude for at kigge ind på politik, der har idéerne og tankerne. Ja. Men der vil min pointe så bare være, jeg tror stadig på, at staten skal være med til at forløse i starten. Det kan være, vi er uenige der, men det synes jeg også historien. Jeg tror, det afhænger af, hvad det er. Men lad os lige holde fast i månelandings eksemplet der. Og det er jo bare en metafor, det ved jeg godt. Men det er den, du bruger. Og det, jeg synes, eller det er en af dem, du bruger. Og det jeg synes, man må sige om det, det er, at når man kigger tilbage på det i dag, så er der en hel del, der ved noget om rumfart, og også der ved noget om innovation osv., der siger, at det der var mere udtryk for, at der var nogle politikere, der havde et symbolpolitisk behov for at vise, at vi kan godt slå russerne i rummet, uden at der var egentlig nogen militær argumentation for det i virkeligheden. Og det endte med, fordi det blev et stort prestigeprojekt, også at være rasende dyrt, hvilket betød, at man i 70'erne jo opgav ideen med at rejse til månen igen. Og det er jo først nu, hvor vi har fået private iværksættere, rigtige iværksættere, som Elon Musk, der sætter sig for at decimere omkostningerne. Altså vi taler ikke om at gøre det 20% billigere eller 50% billigere. Vi taler om at decimere omkostningerne ved at have raketter, der starter og lander og alle de der ting, han har kørende. Og hans mission, det er jo at kunne gøre det så billigt at rejse i rummet, at man kan tage næste skridt til Mars. Ja.
Så jeg synes egentlig, at Måne-projektet godt kan ses som et eksempel på noget, hvor man politisk har skabt en vision, der egentlig var lidt skæv. Det synes jeg meget imponerende, at man fik gjort det, men det kostede enormt meget. Altså, det var helt vandt. Det var flere procent af BNP, så vidt jeg husker. Man brugte på det der. Og hvad kom der strengt taget ud af det? Så er det rigtigt. Selvfølgelig, når man bruger flere procent af BNP på et eller andet, så bliver der udviklet nogle produkter og nogle nye teknologier. Men hvad var der ikke kommet ud af at bruge alle de penge på noget mere fornuftigt og jordnært? Ja, altså man kan sige, det er jo lidt en klassisk debat. Jeg vil sige, hvis ikke vi levede i et demokrati, så ville vi være enige med dig. altså forstået på den måde. Hvad beskylder du mig for her? men det er jo en mulig kunst her, ikke? Altså, ja. Jeg er jo helt enig i, at man kunne have allokeret de her penge meget mere efficient, om man vil. Altså vi kunne have fået mere bang for the buck, hvis vi var gået anderledes til værks. Det er ikke tvivl om. Men vi lever i en demokratisk ramme, og det, jeg synes, der er det smukke ved månelandingsprojektet, med alle dets fejl, og man kunne være gået anderledes til det, også i en demokratisk ramme, men som en illustrativ krog, det er, at det forener fordøren og bagdøren. Altså, du har nogle politikere, der tør våge noget visionært, og samtidig har du nogle politikere, der så også vælger at sige, det kommer til at tage noget tid, og vi kommer til at finansiere det her, for det skal bare løbes over ved bagdøren. Og man jo i det her DARPA, som man oprettede sig på den her teknologienhed, hvor man tog forskere, embedsmænd og startup og virksomheder, hvad har vi, og pullede det ind, og fik en hulsmads masse penge og 10, 20, 30 år til det. Og min point er egentlig bare at sige, at det var ikke optimalt, men det var alligevel inden for en demokratisk ramme, hvor vi fik lavet noget ret voldsom innovation. Kunne det have gået bedre? Ja, det kunne det. Men jeg synes, det er ret smukt alligevel, hvad der kom ud af det, når jeg sidder og kigger tilbage på det historisk. Ja. Man kan også sige, at der er det med månelandingsprojektet, at det var et tamt problem på den måde, at det var jo meget klart, hvad målsætningen var. Altså, der blev styrken ved at lave et top-down-projekt på lige præcis den der, er, at målsætningen er meget klart formuleret. Hvis man tager sådan noget som folkeskolen, så er det jo vildt på en helt anden måde, fordi forskellige forældre og forskellige skolebestyrelser og forskellige skoleledere og forskellige lærere og forskellige børn kan have forskellige opfattelser af, hvad det vigtige ved at gå i skole er. Og vi har alle sammen forskellige livsmål, vi vil opnå. Små børn har måske ikke karrieremål endnu og sådan noget, men selv små børn kan jo godt have idéer om, hvad det er, de gerne vil lave senere i livet, og hvad de finder interessant osv. Så det er jo virkelig et problem, der adskiller sig fuldstændig fra, lad os sætte en mand på månen, og det skal være inden for 10 år, fordi målsætningen er super klart formuleret. Og det så vi jo også med den sidste skolereform. Det beskriver du meget, meget fint i bogen, hvordan ideen om at lave nogle enkle mål, ender med hvor mange, jeg kan ikke huske, 200 mål. Ja, det er 1700 eller 2300, det er helt voldsomt. Ja, og sådan går det jo meget ofte i politisk styrede systemer, når alle parter skal høres, og man skal være enige, og der skal laves et kompromis. Hvordan pokker undgår du det, hvis det skal være top-down? Mm. Jamen, jeg ved heller ikke, om det skal være top-down. Der tror jeg måske, du læser mig lidt hårdt. Altså, okay, interessant. Altså, fordi jeg synes ikke, man kan sige, visionen kan man godt argumentere top-down. Altså, sætte en mand på månen, det behøves vi ikke at sidde og lave rundkredspædagogik omkring. Det synes jeg godt, politikere må sige top-down. Vores mål, vores vision er et mand på månen. Men hele vejen derhen, og hvordan det skal gøres, alt det, der er mere rundkreds, det vil jeg sige. Og jeg synes, det er måske der, hvor der er nogen, der har svært ved at sluge bogen, eller helt forstå, hvor jeg vil hen, og det er også lidt der. Det er jo sådan, de ser... Ja, du har da ikke mødt ret meget modstand, har du? Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg forstår mig ret i forhold til løsningsdelen. Altså, det er sådan, du også er lidt... Altså, er det egentlig et eller andet djøf-vælde i forklædning, sådan rent teknologi? Eller er det noget alternativet? Nu skal vi sidde i rundkredser og må ikke spise oksekød og have hænderne over dynen hele vejen derhen. Og jeg tror egentlig, eller jeg ved, at det er jo en syndig blanding, jeg har lavet her. Ja, tror, jamen, det er det. Der er mange interessante forslag, vil jeg sige, som jeg synes, der er masser af interessante. Alle forslagene er interessante, men der er også mange forslag i den, som jeg synes er, hvad skal jeg sige, politisk interessante, givet det tror jeg har på, hvad der vil virke i samfundet. Jeg synes jo for eksempel, dit forslag om solnedgangsklausuler er interessant. Du siger, du vil sætte det på al lovgivning. Ja, faktisk... Jeg siger, man kan overveje at sætte det på alle lovgivninger, men jeg synes, at det er så ender med at foreslå, jeg argumenterer lidt mod mig selv, ikke? Sådan lidt, med nogle akademiske rundkørsler. Så jeg ender der, hvor jeg siger,
Det kan man vælge at gøre, at sætte på al lovgivning, men jeg vil foreslå, at man sætter på den type lovgivning, hvor politikerne og embedsmænd inderst inde godt ved, at det her det er pseudopolitik eller enkeltsagspolitik. Og så kan man så diskutere, hvor meget af det så, ikke? Er det 10, 20, 40, 50 procent af det, af alt det, vi laver? Det skal jeg ikke komme klog på. Men det, så ideen med solgasklausulen, det er at gennemtvinge en evaluering, ikke? Jo, og det behøver ikke at være sådan en stor konsulentrapport-evaluering til 500.000. Det kan også bare være, at politikerne efter 12 måneder kigger hinanden i øjnene og siger, det var måske det eneste problem, vi oplevede med ham der, der spiste svampen der i børnehaven der i Tostrup. Så lad os droppe den der lovgivning, hvor alle børnehaver skal registrere, om der er nogle svampe i baghaven. Ikke? Ja, okay. Er det en konkret ting, det der med den svamp der? Jeg synes, du har hørt dig sige det før. Nå, okay. Det er bare et billede. Det er bare et billede, ja, det er fint. Nu har jeg selv to små, der går i børnehaver. Det, jeg har hørt om det. Men, okay. Ja. Altså, fordi på folkeskoleområdet, der tror jeg, at måden at løse det vilde problem på, er at tillade... Du taler jo også om at lave forsøg og afprøve ting og lave evidens. Det er helt enig med dig. Jeg tror, det er svært at gennemføre politisk. Altså, da man skulle lave supersygehusene, der var der også en masse, der sagde, private vil aldrig nogensinde bygge 5 supersygehus samtidig. Man bygger først et, så bruger man alle de erfaringer, man har fået fra det. Og allerede ved nummer to, der koster det altså formentlig... Altså, det er markant billigere, det er ikke 5% billigere, det er måske 30% billigere, ikke? Og ved nummer 3, 4, 5, der kan du spare rigtig, rigtig mange penge. Og det talte jeg med nogle politikere om, og de rystede bare på hovedet og sagde, at det er politisk fuldstændig uladsiggørligt, at en eller anden region skal have et supersygehus før de andre. Boom. Og det er jo selvfølgelig lidt problemet, at hvis man ved fordøren møder, at vi ikke er tilfredse med et eller andet sundhedsvæsen, eller ældreplejen, eller folkeskolen, så kommer det der krav også fra vælgerne om, at der skal ske noget hurtigt. Altså, det er jo derfor, politikerne i sidste ende gør det, ikke? De skal genvælges. Men jeg synes også, at der er også noget intellektuelt dovenskab på Christiansborg der, fordi det er sådan noget, man har bildt sig selv ind, det vil vælgerne ikke håndtere. Det er jo det samme, der er på beskæftigelsesområdet, når du kigger på jobcenter. Så sidder det også, politikerne siger, nej, vi kan ikke lave noget for mange eksperimenter i 10 kommuner. Hvad vil de andre kommuner så ikke sige i forhold til deres ledige? Og hvis jeg skal være lidt fræk, så vil jeg sige, jeg tror, det er bullshit, det der. Altså, jeg tror faktisk, at vælgerne er ret klar på, hvad det her går ud på. Hvis man står på en ølkasse, så siger, prøv at høre her, selvfølgelig kan vi ikke bare hive et eller andet ud af rumpetten, og så smide det ud over hele landet og se, hvad der sker. At jeg tror faktisk, at vælgerne er med på, hvis man gør det ind i en ordentlig ramme, og siger, nu starter vi her med det her, og nu prøver vi noget andet her, og så samler vi op om et år og ser, hvad der sker, så kan det være, at du også skal have det. Fordi det er jo, sandheden er jo også, at tit, når vi laver reformer, så går det galt, så det er ikke sikkert, at man skal være glad for at få et supersygehus nødvendigvis. Det kan jo lige så vel gå galt derude. Ja. Det synes jeg er utrolig interessant at høre det der, Sigge, og jeg er tilbøjelig til at tro, altså vi kan jo ikke vide det, men jeg er tilbøjelig til at tro, at der er en pæn sandsynlighed for, at du kan have ret. Du sagde noget lignende i Mennesker og Medier, som forberedelse til det her, der har jeg dels læst bogen, og dels prøvet at se, hvad jeg kunne finde af, hvad du ellers har sagt derude. Og i Mennesker og Medier, der er der en diskussion med nogle mediechefer, hvor en af dem siger til dig, at problemet med medierne og bagdøren, det er, at vores læsere og seere, gider det ikke. Altså, de vil se, hvad det der program hedder. De vil se Bæsserviserne, der sidder og ikke, der ikke snakker om det politiske indhold, og virker den her reform, og hvorfor, hvad vil konsekvenserne være, men som taler om, hvem vinder på det her, hvem taber, og er det godt for statsministeren. Altså, alle de der ting, det er det, vores kunder, medieforbrugerne vil have, og det er derfor, det er det, vi leverer. Og der sagde du det samme, der sagde du også, det tror jeg ikke på. Jeg tror, det er, fordi I ikke har forstået at levere det på en god måde. Jeg er meget, meget tiltalt af den måde at tænke på. Jeg har haft nogle diskussioner med Søren Pind og også Lars Løkke Rasmussen i tidligere podcast om politisk mod, om at tage lederskab. Og i stedet for alt det der med at forestille sig, hvor man skal stå for, at vælgerne kan lide det, altså, og så ud, en gang imellem at udvise et politisk mod og stille sig op og sige, prøv at høre, jeg ved godt, I forventer at få 5 supersygehus samtidig. Det gør I ikke af de her grunde. Det er det rigtige at gøre. Jamen, og jeg tror ikke, der er altså, to argumenter, jeg vil prøve at supplere med her, som er helt centrale. Altså, det ene er,
at hvis vi ser politik som det med fordøren og bagdøren, ja, så har vi jo været med til at fortælle vælgerne om, hvor vigtigt det er at tage de der sætte briller på fordøren, og så forstå, når der kommer et pressemøde, så er det fordi, de vil prøve at lukke den flanke og tage den sejrhister her. Jeg har selv været en del af den mekanik, ja, og jeg synes, den er væsentlig for, at vælgerne også forstår, hvad der foregår. Men lige så vel kunne man jo også lave og give vælgerne et sæt briller, så de også forstår bagdøren. Hvorfor er den her reform, der kommer nu her med udflytning af forskningsmiljøer, som man har brugt 100 år eller 200 år på at opbygge, hvorfor er det ret farligt? Altså, det tror jeg sagtens, man kan lave på en sexet måde. Det vil, ja, jeg sikkert ikke kunne være god nok til, men det er jeg sikker på, at TV2 News kunne flyde os til den ramme. Også fordi det er jo meget tættere på borgerne. Det at gennemføre pressemøde eller alt muligt andet halløj ved fordøren, er ikke specielt nær ved borgerne. Bagdøren er nær ved borgerne. Det er meget tryg ved, at TV2 og andre gode kræfter kan lave et format, der kan det. Jeg har faktisk for mange år siden foreslået et format, altså hvor jeg tog udgangspunkt i Mogensen og Christiansen og sagde, hvorfor laver I ikke et format, hvor i stedet for at diskutere spin, altså, så vælger jeg et fast panel ud med faglig indsigt i nogle konkrete temaer, og så diskuterer de det. Ja. Og det er det genkendelige ansigt, der vil gøre, at folk efterhånden vil vende tilbage til det, ja, og så videre. Det bliver pure afvist. Ja. Det er det. Ja. Jeg tror, de synes, vi er for langhåret. Men kan man dog ikke beskylde dig for, trods alt. Nej, ikke længere. Men jeg vil bare sige, den sidste ting i forhold til det med Løkke og Pind, altså, som også er interessant, at vi har noget nyere forskning, som også peger på valgforskningen, at politikerne er alt for bange for deres vælgere i forhold til, at mange vælgere, altså, vælgere har ikke rigtige holdninger. De har nogle prædispositioner, men de har ikke formet rigtige holdninger til konkrete problemer nødvendigvis, fordi de ikke følger lige så meget med i politik som os. Med god grund, jeg tager med alt muligt andet. Og det vil sige, at forskning, den nyeste forskning viser faktisk, at politikere, som Lars Løkke for eksempel, der valgte, da han gik ind efter efterlønnen, eller hvad han har gjort af store ting og sager, så kan han godt flytte sin egen vælgerbase ved at tale mod en perception, der er, fordi folk egentlig ikke har fast forankrede holdninger. Og det synes jeg er interessant, og det synes jeg også skal med ind i den der Christiansborgske åndelige dovenskab. Tal nu vælgerne midt imod, fordi på mange dagsordner har de ikke faste holdninger. Måske har de det på indvandrere, fordi der vi taler om så meget. Måske har de det på klima, men på rigtig mange andre problemstillinger, der kan de sagtens skubbes hen. Det er blandt andet Slothusets forskning, du taler om, som netop har været omtalt i Berlingske. Jeg har faktisk overvejet, at jeg skulle have ham ind i denne her podcast, ja, for at tale om det. Det kan være, at det lykkes. Jeg synes også, der er en ting vedrørende det med medierne, og som du sagde, du selv har været en del af, at der sker også lidt det, at den der meget fokus på fordøren gør, at man får fornemmelsen af, at både de politiske journalister og kommentatorerne synes, at det, der kendetegner en god politiker, det er, hvor god man er ved fordøren. Mm. Okay? Altså, og det skinner igennem og påvirker også seernes og dermed vælgernes syn på, hvilke politikere, der er dygtige og succesfulde. Jamen, det er dem, der er dygtige ved fordøren. Det. Så I skaber... Nu siger jeg, det er jo helt uendeligt over for dig, ikke? Men ja, du var med til, og medierne skaber en bias i retning af at synes, at politikere, der opfører sig meget fordragsagtigt. Ja. et konkret case, som efterhånden går mange år tilbage, apropos Søren Pind, han prøvede på et tidspunkt for mange år siden at sætte huslejeregulering på dagsordenen. Mm. Ved at sige, at den er altså ikke særlig hensigtsmæssig. Og han sagde også, jeg ved godt, det er ikke mit partis politik at gøre op med det, men det er ikke hensigtsmæssigt. Og han blev udsat for massiv kritik. Ikke? Der var et medie, Berlingske, hvor han lancerede den, der rent faktisk spurgte nogle eksperter, hvad der egentlig er substans til det, Pind siger her, og som sagde, jamen det er fuldstændig rigtigt, den er uhensigtsmæssig, og det bør laves om. Alle de andre, de kørte på, at ej, hvor Søren Pind skader Venstre ved at sige det her, og det er helt, helt vanvittigt, at han gør det. Ikke? Altså, det skaber ret dårlige incitamenter for politikere til nogensinde at forsøge at give bud på at løse vilde problemer, ikke? Enig. Jamen, det er et interessant eksempel. Ja. Godt. Altså, jeg tror jo så meget på nedefra opløsninger, og altså, hvor man sætter konkrete institutioner fri. Det kunne være konkrete folkeskoler, for at holde fast i det eksempel. Og lade dem prøve forskellige ting selv. Hvor jeg læser mig til, at det du siger, det er, at man vælger og sige, nu tager vi 100 skoler, og så beder vi dem om at gøre en bestemt ting, og så ser vi, om det virker. Faktisk ikke. Jeg tror, det er der, hvor jeg måske ikke har formuleret mig klart nok så i bogen, altså, fordi det er egentlig det der... Jeg kan også være en seriester rundt, der nogle gange ser spøgelser.
det kan godt være, du har formuleret dig ganske klart. Ja, fordi min point er netop, ligesom det eksempel, jeg havde med kriminaliteten før, at staten skal gå væk fra at tro, at den alene vide. Det er det, vi har opdraget en hel statslogik med. Altså sidder vi inde i Slotsholmsboblen og tror, vi kan finde det hele ud, hvordan det hele hænger sammen hele verden. Men sandheden er jo, at arbejdsdelingen bliver større og større i samfundet, så man kommer længere og længere væk fra det, der sker derude. Og derfor er min pointe snart at sige, at staten skal gå fra at være en hierarkisk ene, og være en hierarkisk enhed med eneret til beslutninger, til at være en facilitator af samarbejde mellem virksomheder, fonde, civilsamfundsorganisationer, og også nogle embedsmænd og politikere, der går med ind. Og det er derfor, når jeg prøver at lavdele entreprenørstaten og sige, at den foregår ikke bare i staten, den foregår også i regioner og i kommuner. Og et konkret eksempel på det kunne være, som man gør det i kommunerne, den her tænkning, der er i styrelsesloven, paragraf 17, stykke 4, der er mulighed for at lave sådan nogle opgaveudvalg, som er sådan den der komplekse tænkning, hvor man kan prøve at løse nogle problemer. Og det er jo bare et lille bitte mikrokosmos eksempel på, som man for eksempel gør i Gentofte Kommune. Hvis du skulle prøve at få indvandrerkvinder ud på arbejdsmarkedet, hvordan gør du så det? Traditionelt vil der sidde nogle embedsmænd og fiske en lille dam og se, om de kunne finde en løsning. Mase den ind igennem kommunalbestyrelsen, og så er der nogen, der skulle implementere den, som aldrig har været inddraget i det, og måske var det jo også en dårlig idé, fordi den ikke var til at stoppe i virkeligheden. I stedet for de her opgaveudvalg, siger man, det her opgaveudvalg, det skal løse det problem, at vi ikke har indvandrerkvinder nok på arbejdsmarkedet. Sæt i gang, få IKEA ind fra Gentofte, hvis det måske har været i, hvis man bor herovre i Københavnstrup. Få IKEA med i det her, få nogle civilsamfundsorganisationer ind, få vidensforskere, hvad ved jeg. Sæt det ned i 12 måneder og lav et ekstra udvalg på Rådhuset, som handler om det her. Med nogle embedsmænd, der skal facilitere den her, samle op, konsolidere det, snarere end at de smider noget ind, der skal gennemtykkes. Det tror jeg kunne ændre rigtig mange ting. Og så på den måde kan vi diskutere, er det bottom-up eller top-down? Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Det er nok et sted midt imellem. Jo, altså, det synes jeg lyder interessant. Kan du hele styrelsesloven uden ad, skal jeg lige høre? Nej. Det var lige den bange. Jeg vil sige, min fru arbejder i KL, så jeg hører lidt for meget til den, vil jeg sige. Okay, godt nok. Ja, altså det som man kunne forestille sig i hvert fald, det er, at en måde at løse vilde problemer på, det er i virkeligheden, at der ikke er en måde at løse det på. Ikke? Altså at en skole er i stand til at få de sidste 20% med på en måde, og så kan man blive begejstret og sige, hold da op, nu har de knækket koden. Og hvis man forsøgte at implementere det på de 1100 andre skoler, så vil det ikke virke på en stor del af dem. Det vil nok virke på nogle af dem. Ja. Og altså, at der ikke er én god, der er ikke én måde at være god skole på. Der er formentlig en række måder at være god skole på. For eksempel, skolelederen kan være helt afgørende for, hvad der kan lade sig gøre på en given skole. Det kan godt være, at den skole kan blive rigtig god med den skoleleder, men ikke på samme måde, som hvis det var en anden skoleleder. Det er det. Og det taler jo for, at meget af den her innovation og meget af det her iværksætteri, som du taler for, skal ind i velfærdsstaten, at det kommer i en nedefra-op-proces. Det er det, jeg mener med nedefra-op. At man så også er villig til fra politikernes side at tage hænderne af rettet og sige, okay, nu ansvarliggør vi alle de her institutioner, og så gør man måske nogle andre ting med at blive bedre til at skabe borgerinformation og ledelsesinformation om de enkelte skoler, for eksempel. Mm. Det synes jeg ikke, du skriver så meget om i... Nej, det er rigtigt. Jeg går ikke ind i den fulde transparens der. Altså, jeg har et forslag omkring, som når jeg har de her solnedgangsklausuler, altså man skal evaluere noget af den pseudo-lovgivning, og bedre pseudo-lovgivning efter måske 12 måneder. Og så har jeg det, jeg tror, jeg kalder, jeg kan faktisk ikke huske præcis, eksperimentklausuler. Ja. Og det, jeg mener, er, at man indlejer i et politisk reform, en eksperimentklausul. Og hvad mener jeg med det? Det mener jeg med, at man efter et år eller to tager for eksempel to folkeskoler, der har fået den samme treatment, eller spist den samme pille, eller fået den samme ting, de skulle gøre, de samme redskaber, og så evaluerer de to op mod hinanden, og ser, hvem har gjort hvad. Ja, altså, ja. Og der skal du nok have flere end to, fordi der foregår alle mulige andre ting samtidig. Ikke? Du skal eksempel skyld, ikke? Ja. Men er sådan helt medicinsk til værk, så man nu arbejder meget mere med i samfundsvidenskabelig forskning, altså eksperimentel metode.
Og så på den måde skabe noget transparens. Men, jeg vil sige, som I jo har brugt meget krudt på at sige, så måler vi alle folkeskoler, hvad man nu gør, eller måler, hvem er klarer sig bedst på visse parametre. Jamen jo, det kunne man sagtens gøre, men det er noget, der foregår derude, så det har jeg egentlig ikke brugt så meget krudt på. Ja. Men noget af det, man kunne gøre fra centralt hold, for eksempel, jeg foreslår det i min egen bog, som faktisk, så vil jeg sige til dig, at jeg synes, jeg ved godt, det her lyder utroligt selvsmagende, men jeg synes, du skal læse min bog. Ja, det er som hedder Velfærd 2100, fordi jeg er inde på nogle af de samme problemstillinger, men jeg angriber det på en lidt anden måde. Ja. Den underoverskrift er fra tilsætning til innovation. Jeg kan prøve at sætte den til dig. Og den opbygget lidt på samme måde. Jeg har ikke de fine interviews og sådan noget. Det er lidt misundeligt på, at du har tænkt på. Tænkt over. Det var jo rigtig godt set. Men jeg slutter også af med en masse forslag til sidst. Ja. Og et af dem, det er at lave en kommunal regnskabsreform, så det er nemmere at sammenligne institutioner, sådan set både offentlige institutioner med private, altså for eksempel et offentligt plejehjem med et privat, men også plejehjem eller skoler på tværs af kommuner, fordi det er i dag utrolig svært at sammenligne, fordi de opgør tingene på forskellige måder. Hvad regner med det ene sted, hvad man regner med det andet sted, og så videre. Og jeg synes jo, hele ideen med 98 kommuner må være, at man kan sammenligne dem. Mm. Og det synes jeg jo også er en del af bagdøren, at man skaber en infrastruktur, der gør det nemmere så bagefter sige, okay, og hvad skete der så egentlig? Men jeg synes alligevel, altså, hvis jeg skal udfordre dig på den her, altså fordi, og det skal jeg ikke nødvendigvis, men jeg tror lige, gør bare det. Altså, du er lidt inde på det der med, at der skal være større grad af lokal frihed, og der skal være større mulighed for at eksperimentere med vidt forskellige ting. Og det er ikke fordi, det nødvendigvis står i modsætning til en mere standardiseret opsamlingsmålemetode, men jeg synes alligevel lidt, og jeg kan være bekymret for nogle af de transaktionsomkostninger, vi har hældt ud over lærere, sygeplejersker, hvad ved jeg. Og jeg har en eller anden idé om, at det er jo ikke specielt nemt at rekruttere til de der fag, og til gengæld er det jo enormt centralt, og de får heller ikke særlig høj løn. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi kom tilbage til noget, der var deres kald. Og jeg siger ikke nødvendigvis, at det målsystem, vi stiller op, vil bare ødelægge hele deres kald og hele deres tilgang til deres virke, men jeg synes, der alligevel er et eller andet med at sige, laver de sgu ikke et okay stykke arbejde op til de der 80%, hvad vi kan forvente. Og så de der sidste 20%, hvor de skal løse de vilde problemer og virkelig få innovationen ud, der savner vi sgu nok noget. Ikke? Der tror jeg, vi er to enige. Men spørgsmålet er så, hvordan vi kommer derhen. Der kan jeg være bekymret for, at hvis vi får for mange målsystemer og rankings, og sådan, så kan det godt være, at nogle af dem bare smutter, og måske der er nogle af de bedste, som er det jo tit også. Og måske det, jeg håber med min bog, er, at man gennem entreprenørskabet også kan skabe noget begejstring blandt de her mennesker. Fordi det, jeg synes, der går galt i nogle af de reformer, der kommer fra centralt hold, er, at man har nærmest en idé om, at vi kan bare skifte halvdelen af lærerne ud, eller halvdelen af sygeplejerskerne ud, eller hvem det nu kunne være, eller på plejehjemmet. Det kan vi jo ikke. Sandheden er, at vi må kløjes med, eller nøjes med, eller være glade for det, vi har derude. Fordi der er ikke særlig mange, der ved det, og vi kan ikke bare udskifte halvdelen af hæren af hjemmehjælpere. Så for, i min verden, det er jo den tænkning, jeg er kommet hen til. Jeg har selv også været ansat i Finansministeriet, og jeg har selv også troet meget på det her, og godt også et stykke vejen på det kvantede. Det jeg har ikke været ansat i Finansministeriet. Trods alt, men altså få det samlet op og få målet og få sammenlignet. Men jeg kan være lidt bekymret for det ene. Kan vi måle det ordentligt? Det kan vi måske. Punkt 2, bruge for meget krudt på at indsamle data, alle de transaktionsomkostninger af det. Og 3, brænder vi krudtet af os nogle af de der deres kald, som vi kunne have kastet over i det fede entreprenørskab, som jeg også gerne vil have derude. Ikke? Ja. Altså, jeg er fuldstændig enig i, at målesystemer kan jo fuldstændig ligesom alt muligt andet gå berserk, og dine 1700 mål på folkeskolen er et eksempel på det. Det, jeg synes, når man ser på private virksomheder, hvad meget decentralt styret private virksomheder gør, det er, at de er centrale på én ting, og det er rapportering. Og der udvælger de så nogle parametre, som de bliver enige med sig selv om, at det er de her parametre, der er vigtige. Og der er de så til gengæld meget fascistoide, ikke? Altså hver enkelt filial. Du kan have virksomheder, også i Danmark, altså ISS, hvis du ser deres hovedkontor i Danmark, jamen altså, det fylder jo ikke altså en kommune, et rådhus fylder mere, ikke? Og der er flere ansatte. Hvordan pokker kan de styre 100.000 ansatte i hele verden? Jamen det kan de ved, at alle, altså også dem ude i Brasilien et eller andet sted, de skal rapportere på en bestemt måde og til et bestemt tid, således at det er sammenligneligt. Det er sådan den måde, jeg tænker forholdet mellem central rapportering og decentralisering af ansvar på alle andre områder. Det er sådan, jeg tænker det. Men altså,
et er teori, noget andet er praksis, og jeg indrømmer, at sådan noget her kan jo gå galt på nøjagtig samme måde, som alt muligt andet gør det inde i huset, når de går i gang. Men lige præcis en kommunal regnskabsreform, det, altså, der er jo ikke ret mange medarbejdere i en virksomhed, der har bøvl med regnskabet. Det er nogle få folk, der sidder og laver det. Og det bliver lavet på den ene eller den anden måde, det tror jeg ikke påvirker en enkelt hjemmehjælper ret meget, men det gør det nemmere for os andre at sammenligne på tværs, det vil jeg sige. Ja, men det synes jeg, uden at dykke dybere ned i det, så synes jeg helt klart, der er noget omkring, hvordan vi gør det her. Der er også kommet en anden bog her for hvad, et halvt år siden, Kollaps eller Fornyelse, med nogle tidligere embedsmænd og en forsker, mener jeg også der, som har nogle ret interessante perspektiver også omkring hele, hvordan vi bygger regnskabssystemerne op. Så jeg synes også, det er et af de steder, vi skal hen og gå dybere ned i den materie. Helt Kan vi lige til sidst, jeg ved, du har en bagkant, kan vi lige til sidst nå at vinde klima? Ja, vi kan prøve. Det er lang tid på 5 minutter, men vi kan godt prøve. Jeg tror, vi kan ondulere klimaet på 5 minutter. Ja, altså det kalder du et vildt problem, og du sammenligner også det med, du siger, de der partnerskaber, dem synes jeg, du taler ret positivt om, og så videre. Men det som, altså, du citerer William Nordhaus i bogen, men for noget andet arbejde, det han har fået sin Nobelpris for. Han har fået Nobelprisen i økonomi for hans arbejde på klimaområdet, som klimaøkonom. Og det han siger, man skal gøre med klima, og det som, altså, alt hvad der kan krybe og gå af klimaøkonomer i verden, siger også i Danmark, at den centrale ting, man skal gøre, det er, at man skal lave en ensartet CO2-afgift, som man lægger på alt, og så skal man lade markedet udvikle de teknologier og fravælge CO2 på de områder, hvor det er lettest at fravælge det, og udvikle sig i retning af at reducere CO2, og den CO2-skat, den skal svare til eksternaliteten, altså til den omkostning, man påfører andre ved at udlede CO2, og så skal man faktisk gøre ret meget andet end det. Hvordan kan det være et vildt problem? Jo, men det skal jeg fortælle dig. Altså, jeg købte et sommerhus på Møen her for et par år siden. Og inde i det sommerhus, der har jeg et oliefyr. Det er jo meget skamfuldt, må man forstå, ikke? Fordi det, ja. Så ringer jeg til OK Benzin, og så kører de ud, ikke? Og der er jo lavet en hunds masse støtteordninger og incitamentsprogrammer til, at jeg skal få fjernet det der forfærdelige oliefyr, som jeg har overtaget dernede, ikke? Det har jeg bare ikke fået gjort. Jeg har haft travlt med alle mulige andre, 2 børn, og skrive en bog, og være vist til at have Jeff, og hvad ved jeg, gå til fodbold og håndbold og alt muligt. Og min pointe med det er, at jeg er blevet... Klimasynder. Jeg er totalt klimasynder, det må jeg tilstå. Men jeg vil jo gerne. Men lige præcis det problem, det ved jeg, at de sidder i staten nu og tænker, hold da op, jeg skruede på alle de der knapper, som du groft sagt siger, ikke? Jeg ved godt, det er lidt, men det er jo derhenad, altså på incitamentsknappen. Og alligevel har Sikke ikke gjort, og en masse andre har ikke gjort. Og det tilsiger nu, at de sidder netop og kigger på det der med, jamen, hvordan kan vi gå til det på en anderledes måde? Man kunne notche ham på nogle måder, men man kunne også gå ind i det her, som jeg talte om, det her med på kriminalitetsområdet. Hvordan kunne man så måske få nogle civilsamfundsorganisationer hen, der bankede på min dør og sagde, hey, vi vil gerne hjælpe dig med det her, og skrive under her, så kan vi sådan og sådan. Ikke? Så det er bare for at sige, jeg tror, at vi kan komme rigtig langt med økonommåden på klimaet, men jeg tror ikke, det kan stå alene. Og hvis jeg bare vil lægge den sidste krølle på det, så vil jeg sige, at der er jo rigtig mange i Danmark, som synes, vi klarer det rigtig flot. Der er også mange, der ikke synes, vi gør det. Men jeg kan nemlig godt være lidt nervøs for, at den danske politiske model, altså forhandlede demokrati, politiske løsninger på den måde, som vi historisk har gjort i Danmark, når vi kigger tilbage om 20 år, faktisk kan være kommet til kort over for klimakrisen. Når vi kigger til USA, når de først kommer i gang med markedet og får faciliteret det, eller kigger til Kina, og de først får gang i de der statsbyråkrater der, hvor de skal nok også få trykket det her sted. Ikke? Så kan jeg være bekymret for, at den danske model for demokrati og politiske forhandlinger, er den sander til med dit undertitel. Det bliver en tilsanding. Og det tror jeg bliver ret interessant at følge, og det er sådan lidt det, der er helt kernen i min bog, er at sige, vi er lykkes utrolig godt i Danmark, men den model, som har bragt os derhen, er ikke den model, der bringer os videre de næste 10, 20, 30 år i forhold til at løse de vilde problemer. Der kan det være, at kineserne er bedre stillet med stat, og amerikanerne er bedre stillet med marked. Og det skal vi forholde os til. Okay. Og det mener du, det sidste du sagde, det mener du specifikt på klimaområdet, eller er det en mere generel observation? Jeg mener, at jeg synes især det på klimaområdet, det er alarmerende, men det er jo et argument, som man også godt kan applicere på andre områder. Okay.
Ved du hvad, det er lige det, er vi ikke enige om, men det behøver vi jo heller ikke være. Vi har været, jeg synes, det har været en utrolig spændende samtale, Sigge, og jeg siger tusind tak, fordi du har været med i Samfundstanker, og vil lige her afslutningsvis endnu en gang lave reklame for en utrolig fremragende bog, som jeg har lært meget af at læse. Stort, stort tillykke med den, Sigge, og tak, fordi du var med. Og husk at sende din bog til mig. Det kan jeg tro, det skal jeg gøre, Sigge. Det er det mindste, jeg kan gøre. Tak for nu. Hej, ja. Hej. Hej.